Så er jeg nået min destination, Kofod Skole i Aarhus. Jeg har altid undret mig over, hvad det egentlig er for en skole, Kofod Skole. Så det er jeg meget spændt på at få svar på. Man kan være elev på Kofod Skole af mange forskellige årsager. Man kan være på kontanthjælp. Man kan være førtidspensionist, man kan være i flexjob, men ikke have et job, og stadigvæk have brug for noget aktivering. En stor del af eleverne på skolen er jo eksempelvis med muslimsk baggrund. De spiser ikke svinekød. Det tænker Tænder over, når hun planlægger maden. Og så er vi jo med i fødevarebanken også, og vi får jo mad derfra. Og det vi får, det er jo så det, som hun bruger i den daglige planlægning. Stedet tilbyder jo varm mad hver dag. Som regel varm mad. Er det så mod betaling eller hvad? Nej, det hører med i. Det hører med eleverne, de får simpelthen tilbud om at få et måltid varm mad. Vi har elever, som det er det faktisk det eneste varme mad de får. Det er det de får her. Her der er du værdifuld, fordi at du kommer og du er den person du er, og du kommer med det du kan, og det du kan, selvom det måske kun er at være her i en halv time, jamen så er det det fedeste i hele verden. Altså, og det er så oprigtigt og så helt inden fra hjertet af, at det er derfor, man kan kalde det hjem. Kommunen har så, de køber omkring 180 faste pladser om måneden. Og har så, og det er jo igen, folk har forskellige grunde til at gå, og nogen er udstå i deres arbejdsliv og kan ikke rigtig, hvad fanden skal jeg nu? Og andre har psykiske problemer, nogen har fysiske problemer. Nogle er i afklaringssammenhæng i forhold til, hvad man skal videre med sit liv. Man må ikke komme på skolen her i Aarhus og være påvirket af noget som helst. Men derudover så er der plads til alle. Nu så noget som kunstværkstedet. De har meget, altså der er en fast millimeterpris på malerier og sådan noget. Og det er det, der afgør, at det billede det koster 350 kroner. Yes. Hvis man går hernede som elev, så får man 20% i rabat. Den tidligere ansvarlige for kunstværkstedet, hun var uddannet mosaikkunstner, billedkunstner. Jo. Og det er et af hendes værker, der hænger der. Træværkstedet er meget fokuseret på at lave ting til salg. Man behøver ikke at kende hinanden og alt, hvad der er sket i hinandens liv, for at kunne se, at man måske har det svært lige den dag. Det er det. Så derfor, når man er sammen med folk, der måske kender til det at have det svært i løbet af en dag, jamen, så ved folk også, at den person kan måske lige have brug for et skulderklap eller et kram, og så går vi lige herud og tager en snak. Eller også så siger man, vi går lige herud og er stille sammen. og så får man den ro og den grounding til at kunne tage resten af dagen. Kom og få en rundvisning på Kofod Skole. Og hør, hvorfor det er, at Kofod er det bedste sted at være i hele verden, og hvorfor det er, at vi kalder det vores andet hjem.